efter i sådan et, hvad kalder vi det for, post, chorus, omkød, et eller andet. Dum, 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 det lyder sådan her. Jeg kan altså godt høre det, jo. Og jeg, i forhold til de sange, jeg spiller på P3 lørdag aften, så er der fuld smæk på den her, og der er alle, altså alt tjekker på den her. Stine King, hvad siger du til den, inden vi skal lytte til den i fuld længde? Jamen altså, du har jo ret, det er jo bare, altså den er jo i princippet lige præcis skabt til det. Og det, jeg tror, det er det, som også de andre siger lidt, som jeg har, jeg er ret meget enig i, det er det der med, at det føles meget beregnet på en eller anden måde, når man lytter til sangen. Og det virker jo, fordi at det er det, der skal til, men det er sådan, der mangler noget substans og sådan ting i forhold til, at man skal i hvert fald, hvis man skal, altså en ting er skyldning, en anden ting er,